Hej 7C. For at løse den sidste opgave i jeres afleveringsopgave, skal I bruge den formel, der hedder vækstformlen. Og den vil jeg godt bruge lidt tid på at forklare, hvordan den fungerer. Selve formlen er bygget op på denne måde. Her, hvor vi har K0 eller Kn, det er vores resultat. Vi har et tal, som vi skal starte med. Det kalder vi for K. Så har vi en procent, som hedder R. Læg mærke til, at procenten skal skrives i decimaltal. Og til sidst, så har vi et N, som det antal år, der går, mens tingene vokser. Vi vil lige kigge på et eksempel. I en landsby bor der 4.000 mennesker. Landsbyen vokser med 2% om året i 8 år. Hvor mange mennesker bor der efter 8 år? Som I kan se, så skal vi bruge de tal, hvor vi skal sætte ind på det bogstav, som passer til. Så derfor så kommer regnestykket til at se sådan ud, at de 4.000 mennesker er de 4.000, vi starter med. Det ganger vi så med 1 plus de 2% lavet om til decimaltal, som bliver så 0,02. Det bliver jo så til sammen 1,02. Det tager vi så i den 8. potens, det vil sige, at det, der står inde i parentesen, skal gange sig selv 8 gange. Taster man det ind på lommeregneren, så får man 4.687. Med andre ord, hvis landsbyens indbyggertal bliver 2% større hver eneste år, så vil der efter 8 år være 4.687 mennesker. Samme fremgangsmåde kan I bruge til, når I skal løse opgave 1.5. God fornøjelse.